Jobbet med interaktiv dans i mange år. Når begynte du først med det? Det er cirka 20 år siden i 95, tror jeg det var. Ja. Hva var det som fikk deg interessert i det å på en måte koble lyd til bevegelse på den måten? Jamen, jeg havde arbejdet med nogle koreografer på nogle forskellige danseforestillinger, og jeg synes, det kunne være interessant. Jeg synes bare, det kunne være enormt interessant, at hvis danserne i stedet for at skulle danse til musikken, og det vil sige, at de skulle bevæge sig i takt med musikken og følge musikkens tidslinje, så synes jeg, det kunne være spændende, hvis danserne kunne danse musikken og påvirke musikken og være med til at skabe musikken. Det havde jeg bare lyst til. Jeg synes, det var en spændende idé, tankegang. Så det var der inspirationen kom fra. Hvordan var de første erfaringene dine med at lage interaktiv dans? Jamen, først måtte jeg finde ud af, om jeg var den eneste i verden, som arbejdede med det, og det fandt jeg hurtigt ud af, det var jeg ikke. Der var andre rundt omkring i verden, som arbejdede med lignende tanker. Og problemet var, at de havde alle sammen bygget deres eget udstyr i deres garage, for eksempel. Så man kunne ikke få fat på det. Og så måtte jeg starte med, at vi skulle udvikle vores egen udstyr, hardware, til at man kunne måle dansernes bevægelse, og så omsætte det til lyd. Så det startede med at sætte en ingeniør i gang med at udvikle noget nyt udstyr og prototyper. Og der gik et stykke tid før det virkede, men de første forsøg, jeg havde med danser, og det var tingene ikke særlig velfungerende, men jeg kunne mærke med det samme, at danserne, de var helt vilde med det, fordi de kunne mærke, at de kunne have fat på noget, at de kunne være med til at påvirke musikken, og være med til at udtrykke sig igennem lyd. Så jeg kunne ligesom se kimen til det, at det var en spændende idé. Det er også derfor, jeg havde fortsat med det i så mange år. Det første systemet du brugte, da var det LED-sensorer? Ja, det var sådan nogle bøjesensorer, hedder det, som var på dansernes albuer og håndled og knæ og ankler. Og så var det skulle være forbundet med nogle ledninger til et trådløs sender, som danseren skulle have på kroppen. Så det var lidt klodset, og jeg fandt hurtigt ud af, at dansere de bevæger sig på nogle vanvittige måder, og de falder, og vores ingeniør var lidt bekymret for det, fordi udstyret kunne ikke nødvendigvis tåle det. Men resultaterne, synes jeg, var vældig spændende. Senere så begyndte jeg at arbejde med kamerabaserede sensorer, det vil sige, så var det et system, som danserne ikke skal have på kroppen, men kameraet kunne bare fortolke billeder, det man kalder i fagsproget for computer vision. Og det er mest det, jeg arbejder med i dag. Fordi teknologien har udviklet sig fantastisk meget de sidste 20 år, og det der var meget, meget svært og dyrt dengang, det er faktisk nemt og billigt i dag. Så der arbejder jeg mere med kamera i dag. Sig lidt, hvordan du bruger kamera for at spille av, eller koble kamera til en lydgenerering. Jamen det er typisk de ting, jeg arbejder med, det deler jeg billeder i 12 felter, nogle gange forskellige antal felter. Og det kameraet fortolker, det er bevægelse. Det vil sige, og så er det tit, jeg kobler forskellige lyde til de forskellige felter. Det vil sige, det kan være, at jeg har 12 lyde, og så er der 12 felter, og når man bevæger for eksempel hånden fra den ene felt til den anden, så hører man først den første lyd, og så den anden, og så har man 12 lyde, man kan arbejde med. Men det er ikke bare en lyd, der siger noget, det er typisk dynamisk, det vil sige, at jo mere man bevæger sig, jo mere lyd er det, og så er det sådan, ret organisk. De forskellige lyde, de er forskellige, men de er måske i familie med hinanden, så de danner et kompleks lydbillede, selvom man styrer de 12 lyde. Og dette er grunnlaget for flere av stykkene du har komponert.
Ja, det er jo, altså jeg vil sige, først arbejdede jeg sammen med dansere, og så havde jeg en testopstilling i mit studie, og den testopstilling, den bestod af min bærbare computer og den indbyggede webcam, og så kunne jeg se mig selv på skærmen delt i 12 felter. Og det var for at teste de ting, jeg lavede til dansere, så kunne jeg gå forbi og sige, nu er jeg ikke danser, men hvis de bevæger sig sådan her, hvordan lyder det? Så kunne jeg ændre det og udvikle programmet. Men på et tidspunkt, så fandt jeg ud af, at mens jeg stod og testede de her ting, jeg tænkte, det her er fantastisk at arbejde med, at jeg skal lave et solostykke, og jeg er ikke selv performer, men det var jeg så nødt til at blive, og det jeg synes det var fantastisk ved det var, at man kan forme lyd, komponere faktisk i nuet, altså jeg vil ikke kalde det et instrument, fordi computeren laver en del af arbejdet, så det er måske lettere end et instrument, men når jeg begyndte at arbejde med mine solo ting, så kunne jeg forlange andre ting af mig selv, for eksempel at jeg skulle øve mig, og at jeg skulle lave bestemt bevægelse for at skabe bestemte lyd. Det kunne jeg ikke med dansere. Jeg synes det var vigtigt, at de havde deres frihed. Jeg skulle ikke bestemme, hvordan danserne skulle bevæge sig. Systemet skulle bare følge danserne, og så skabe noget fornuftig musik ud af det. Men jeg vil ikke blande mig for meget i hvordan danserne bevæger sig. Altså, jeg vil ikke tage deres bevægelsesfrihed fra den, fordi jeg er ikke koreograf, jeg er komponist. Da tror jeg vi skal runde av. Så da sier jeg bare tusen takk for denne her workshopen, Wayne, og vi ses forhåpentlig snart igjen. Ja, selv tak. Det har været enormt. Det har været en fornøjelse at være her. Tak for invitationen.